Das ist am Willem Tills dann her Video, wie der heißt, ne? Spiel. Ja. Der heißt ja. Det her, det bliver min første sådan rigtig YouTube-video, og jeg håber simpelthen, vi nyder den. Jeg spiller med Minecraft, Magnus, med Green Gaming, hvis I kender ham, eller hvis I ikke kender ham, så skal vi da lige tage og tjekke ham ud, men ellers så skal vi spille noget Roblox i dag, selvom at det kan være, at der er nogle af jer derude, der synes, at Roblox det er kedeligt. Men vi kommer nok også til at spille sådan noget som Minecraft, og hvis det kan fungere, så Fortnite. Så jeg håber, at vi nyder videoen, og ja. Men Magnus, hvad skal vi så lave? Hvordan bruger man nitro? R. Out. Bare reset din karakter. Godnat. Hvor spawnede du henne, Magnus? Oppe i 12. Så okay, tror jeg ikke ligefrem, de finder mig. Tror jeg heller ikke. Ja, jeg kører op til dig i 12, Magnus. Ja, jeg begynder at komme tilbage endnu. Men hvis I vil se mere af det her, så var... Det kunne da være mega fedt. Mig og August, vi elsker at spille. Yeah. Det kan jeg jo sige for os begge to. Ja, yeah. Det her det er et sjovt spil, især når man sådan forstår spillet, og hvad det er, man skal gøre i det. Og det ville hjælpe helt vildt meget, hvis I gad at spille med. Mm. Og måske også lige smide en donate en gang imellem. Ikke til min kanal selvfølgelig, men til... spillet. Jeg skruer lige, lidt ned for spillet. Den er lidt høj. Og August, han kommer nok også til at være med på mange af mine streams. Han har også været med allerede faktisk ret mange gange. Hvilket jeg, der ser Magnus' streams, allerede ved, at jeg har været. Og der er selvfølgelig link til August's kanal nede i beskrivelsen, som begynder at være aktiv igen. Den har været aktiv før med nogle skoleopgaver og sådan noget. Ja, men dem tror jeg lige at sletter, eller nej, det gør jeg ikke. I kan bare se, hvor sjov de er. Se, hvor cringe det er en lærer. Men sjov. Din mor! eller den der, hvor der, vi laver den, om den der Ford. Nå, ja, Ford GT, eller hvad hed den? Nej, Ford Volvo, Ford et eller andet, Ford F1, mener jeg vist. Nej, Ford 1. Oh, eller Ford A, tror jeg faktisk, den hedder. Ja, den hedder Ford A. Nej. Wow. Jeg kan jo spille. Men gør du? Det gør jeg også. Men det kommer an på, om du kommer fra England eller Danmark, Magnus. Om du kører spøgelsesbilist. Hej, Magnus! Ah! Ramte jeg dig? Det er altid mig. Nej! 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 Hvor spottede du hen, Magnus? Oh my god! Åh, fuck, det er så kildt det her. Oh my Magnus, hvor spawnede du henne? August? Ja? Den her video, den kommer op dagen, hvor jeg har været YouTuber i et år! Så er vi glade. Og, der og så starter jeg på YouTube. Oh, yeah. Ja, det er der, hvor August han også starter på YouTube. Hvad hedder det? Jeg kommer selvfølgelig til at streame. Jeg ved ikke, om Markus har været med. Det kunne da være fedt nok, hvis han gad det. Det er nok en ret lang stream. Det er fra klokken 3-4 stykker til 7-8 stykker. Jeg kommer nok til at være med noget af tiden, men ikke hele tiden. Jamen, så kan det være, at vi kan fiske læse med resten af tiden. Ja, men jeg er i Westover. Okay, jeg kommer bare derned. Bare hold ved Westover tankstationen. Okay. Hvis du selvfølgelig gider at kede dig så længe, men Det gælder bare om at få min bounty helt op. Nej, Magnus, for hver gang du får din bounty op, så får du en instant bøde, hvor de bare trækker pengene fra din konto. Jamen okay. Jeg begynder at køre lidt af over derude, hvor du er.
kører spøgelsesbilist, så kommer du hen, så kommer du hen til mig. Det er altid mig, der vælter. Kun køre 30 i byerne. Så kan man altid bare køre stærkt. Og hvis I vil se noget trucker i det her spil, det er der også. Ja, trucker, politi eller firewalker, så skal I simpelthen gå ned og skrive i kommentarfeltet EP2. EP2. Fordi så kommer der en episode 2, så bestemmer mig og August, om det skal være firefighter, trucker, maler, mailman, noget. Ja, eller highway worker, det er jeg så godt nok kun. Og police er jeg også kun. Men det kunne være mega fedt. Ej, fuck, ikke rundkørslen, ikke rund, okay. Nå, okay, du har taget rundkørslen. Nå, jeg kørte ellers bare direkte ind til byen. Oh my god. Jeg kommer hen til rundkørslen nu. Bare kør. Det er jo bare kør rundt i rundkørslen, indtil jeg kommer, for jeg kommer lige om lidt. Nej, så trækker de 90 kroner for mig. Fordi jeg kom til at køre for hurtigt. Hvorfor er det min bil, den der? Hvor er du henne? Nå, der var du. Sidder fast. Igen. Nej! Yes! Nej, okay. Kan så... Kan du prøve at skubbe mig ud? Ja. Sådan. Nej, jeg gav mig det ikke stadig. Prøv at bakke, og så kører fremad, og så bakke, og nej, okay, jeg sidder også fast nu. Nej! Og sådan der, Magnus, du skal sådan prøve at se, om ikke du kan dreje sådan ud af mod det der hul, der er herovre i siden. Derovre. Herovre, sådan der. Når det er, du trykker F, så prøv at bakke samtidig. Ellers så prøv at... Yes, yes. Magnus, tryk lige din... God. Tryk lige H. Giv en bil, den ser faktisk fed nok ud. Skal jeg også købe den, bare så der, vi kan køre sammen? Må du gerne. Så vil det gule crap. Nej, jeg kommer dog ikke til at køre rundt i den i gule. Hvorfor? Skal vi have det gule crap sammen? August, kom nu. Okay. Nej, oh my god. Wow. Men det her spil, det er meget sjovere end for eksempel Vehicle Simulator, fordi prøv at se modellerne, de er mega detaljerede. I forhold til sådan noget som Vehicle Simulator. Kan du køre hurtigere med her? Ja, teknisk set så kørte jeg lige igennem din bil, sådan fra mit perspektiv. Dog lægger andre biler en del. Oh my god. Sagde du lige, at jeg kører langsomt? Nej, det var fordi jeg kørte over din bil, fordi at din bil den laggede ind i min bil. Og din bil den laggede også ind i min bil, så det var jeg sådan fløj tilbage. Hvad hurtigt kører din bil normalt? Den kører 200 lige nu. Jamen normalt, uden at du bruger nitro. 190. Overall cirkus. Er det ikke, når du kører ned igennem tunnelen? Mm-mm. Da jeg kørte ned i tunnelen... Aaaaaah! Så kører din bil hurtigere end min bil. Okay, nu prøver vi at teste den. Så. Oh my god. Uff, jeg er ikke så god til at køre bil, åbenbart. Fordi min bil, den kan åbenbart godt lige sådan... Hvor meget kører din overall, August? 75. Er det den hurtigste? 150. Er det det hurtigste? Med mindre jeg bruger nitro. Min, den kan køre 141. Jamen, jeg sagde 175. Du sagde 5. Nå, det er meget. Okay. Wow. Oh my god, jeg hader de der trafikkejler. Wow, same.
Lige nu så mit dæk sådan nede i... Sådan, lige nu så stikker mit dæk sådan ud foran min bil. Sådan. Det vil du kunne se på videoen, når den kommer ud. Ja. Oh my god. Ja. Det samme med mit andet fordæk. Oh my god. Au. Men hvis I vil have lyd, altså hvis I vil have musik i baggrunden af videoen, så sig til. Ikke copyright musik. Jeg tager bare... Nå, jeg tror det er i bilen. Nå, nej, jeg har slået alt musik fra andre biler, det er derfor jeg har... Det burde du måske også gøre. Det er den der lille højtaler, der sidder nede ved siden af mappet. Wow. Åh, Magnus, jeg blev lige... Det der, det skal du lige se på videoen, det der lige skete. Jeg kørte ind i en anden bil, så fløj den anden bil ud af mappet, og så fløj jeg sådan... over på den anden vejbane. Ja, det var rimelig sygt. Selvfølgelig var det sygt, det var mig, der udførte det. Uh-huh. Ej, det var bare for sjov. Det ville sikkert have været endnu sygere, hvis det var dig, der havde gjort det. God joke. Jeg gider ikke betale for tollen, så jeg kører bare hele vejen ned igennem hegnet, og så venter jeg, oh my god. Oh my god. Ikke mere med. Nå, sorry, det er måske også... Nej. Det er sikkert også. Nå, ja, det er sundt. Der er ikke mere mælk. Oh my god, jeg kom til at køde over mappet, Magnus. Det er sgu ikke mit problem. Har man nitro på alle sine biler? Så. Nej, du har nitro på den bil, du har købt det til. Fuck den her Jeep, jeg har købt, den kører stærkt. Jeep, har du købt en Jeep? Har du købt en Jeep? Jeep. Jeep, jeg har så. Var det sådan en Ranger, du købte? Hvad er det? Det tror jeg faktisk, det var. Ej, Tobias ind. Ind på det her? Ja. Tobias, hvad så? Nej, ikke mere. Civic.dk. Hvor er han? Nå, der. Du vender mig ham? Nej, jeg kan heller ikke rigtig sende ham en friend. Jo, det kunne jeg godt. Han gider sikkert bare ikke at shippe. Der er ikke mere mælk. Kæft, den kører stærkt, den her Jeep. Det er min yndlingsbil. Hvor hurtigt kører sådan en Jeep der? Vi tager lige en fart tester på den. Ej, den kører hele 100 km i timen. Gør den? Nej, det gør den ikke engang. Jeg tror, den kører sådan 5 af... Den nej, kører jo, nok den... 99. Nej, ja, 99. Det gør den. Det er gud. Jeg har slet ikke set nitro på den eller sådan noget. I have not money nok. Men Magnus, jeg tror, hvis vi skulle lave videoer på det her, ikke? Så skulle det gå ud på, at til sidst, så skulle vi have alle biler i hele spillet. Ja. 100. Åh, man tjener lidt i den her Jeep. Men sig, hvis I vil se en sæson, eller hvor vi køber alle biler, der overhovedet er i hele spillet. Til sidst i den. Og så tester dem. Så... Bare se til. Det synes jeg, det kunne være mega fedt. Det synes jeg også. Vi skal bare have spillet herinde rigtig, rigtig meget. Nu skal vi nemlig. Lige nu chiller jeg bare på motorvejen.
Det gør jeg også. Jeg prøver at køre så hurtigt jeg overhovedet kan på vej tilbage til til land eller til Westover. Jeg kører helt hen til Westover i den her mega langsomme bil. Det giver mig stress, hvor langsom den er. What? Er der kommet en bro? En bro? Hvorhen? Ja, mener du? Altså hen til 12. Nå ja, det er der. Det har der været i lang tid. Nå, men altså sådan... Ja, det er svært at klare. Det er løgn! Der er ikke mere mælk! Er der ikke mere mælk? Esbjerg er en... Og jeg er på altså så... Estin-navn! Og kanelerne er klar. Kom her, vi knyller! Mamarita, mamarita, min mor er vakken vildere! Kom her, vi kanelerne! Agnes, hvor lang tid har videoen egentlig været indtil videre? 16 minutes. Jeg tænker, vi stopper her lige om lidt. Det var også sådan lidt en introduktion til det her spil om til min kanal, men sig til, hvis vi ser mere. Så... Ja. Magnus, jeg kan godt lide din video. Den har fået sådan 118 views på 18 timer, eller et eller andet. Har det? Ja. Er det godt? Den der setup video, at du har 800 subscribers, så ja. Så vi skal forstande op den nu. Jeg må ikke køre mere herinde. Samtidig måske jeg skulle putte gas lidt nu. Jeg kører på rødt lys! Ej, jeg hader at søge den her bil. Den vil jeg ikke råde jer til at købe. Giv den? Ja, den kører som en som en bunke lort. Men hvis jeg har tid og gider, så what? Jeg kan hindre jer i det. What? Hvad nu? What? Du kan få en bil til 6.000. Der sådan giver dig mere at køre hurtigere. Så den har jeg lige tænkt mig at prøve. Hver gang der er, den viser dig en eller anden ny bil, så sætter den prisen ned på bilen fra den oprindelige pris. Bare lige så du ved det. Den der farve skal den der være. What do you mean? What do you mean? Så jeg kan bare godt lide gamle biler, og det ved du også godt, Magnus. Hvor er du henne? Så kan jeg lige prøve at vise dig den bil, jeg har købt. Jeg er nede ved Woodbury's. Okay. Den har en lidt sådan hurtig acceleration af, at det er den bil, der. Hvis du kan fælde den op, den nu. Jeg tænker egentlig bare lige, vi finder hinanden, og så tænker jeg, at vi skal til at tage af. Ja, jeg er ved Woodbury tankstation. Okay, vi... I come. Hvor vi skal feste natten lå. Eller ikke Woodbury tankstation, for den har ikke rigtig en tankstation, men Woodbury spawnersted ting. Nej, du er ikke. Jo, jeg holder lige herovre. Se. Er den ikke fin nok? Jo. Jeg fik den til 6.000. Marcus, vi siger rigtig mange tak, fordi I gad så med på den her video. Husk at subscribe, og så ses vi bare i næste video. Ja, vi ses. Hej hej.